7 sekunder, Charlotte. Yay, nu gør vi det, og det er min tur til at trække ud af æsken. Ja. Se. Den her tror jeg er god. Lad os se, hvad der står. På 7 sekunder skal jeg slikke min albue. Armbågen. Okay. Vi kan allerede gøre det nu, men jeg skal lige knapper lige op her, så jeg kan komme til. Ja. Tju. Ja, men bra. Du er forberedt. Jeg er forberedt. 7 sekunder. Skal vi gøre det? Klara, min vän. 3, 2, 1. Kör! Wow. Hey. Det där tog ungefär 2 sekunder. 2 sekunder? Nej, men shit, det är helt omöjligt ju. Men kan man liksom... Alltså man måste ju nästan så här bryta armen ur led. Det säger inte någon, men inte mått. Ja, armbågen hit och dit.